kan altså ikke få nok af det italienske sprog. Jeg synes altså godt, de kunne skrue lidt ned for de der store armebevægelser, ikke? Bellissimo, bellissimo, mamma, bella donna. Ja, man kan godt høre, at du ikke har været sammen med en italiener, hva'? Hvad? Det har jeg da. Francesco. Du ved, ham der ikke kunne komme, uden at han så sig selv i spejl over sengen. Jeg elsker simpelthen italienske mænds arme. Ja. Brune, sort hår og lille guldur. Og nedringet lille skjorte. Der er også en, der er lun på dig. Hvem? Ja, anlægsgartneren. Ej, hold da. Han er da 10 år yngre end mig. Lad det være. Det er da lige meget. Han kunne da være 8 år yngre, der er et eller andet 20 år ældre. Det er da fuldstændig lige meget. Bare se på Macron et Brigitte. Ja. Din indre præsident, fru, hva'? Mais oui. Buongiorno. Buongiorno. Jeg ser nu der, ikke? Det er lige med at få den røv ved klaskehøjde. Ej, hold da op. Jeg siger jo ikke, du skal gifte dig med ham, vel? Men lige lidt fløjt, ikke? Jeg har ikke flyttet i 44 år. Ej, så er det også på tide. Det er måske heller ikke jordens værste del, hvis du får dig lidt pik. Lidt passioneret italiensk pik.